Hej, og i dag der skal jeg lave en video med GTA. Så se her. Går vi udenfor. Ja, det er altså kun GTA 4, fordi det var bare noget, der hørte med til sådan en PlayStation. Og nu ja, kom nu, sådan der. Hej med dig, dig. Der er så andre, der skal stå i kø. Lille fis. Ja, godt. Jeg vil gerne have en hotdogs. Nå, han kunne ikke lide mig. Løb! Han psykopat efter mig. Nej, jeg er bare barn her. Kaboom! Du troede mig. Med en af de der varme pølse, du har. Lille psykopat. Nå. Den er faktisk ret stor. Ja, vi skal lige have en bil. Nej, den kan så køre den fremme. Vi skal have fat i den. Kom der! Så napper vi bare den her. Nej, den her er mega fed. Kom nu. Vandet. Jo. Ja. Så kører bussen over. Hej, peoples. Oj. Den drejer godt, den her. Ja. Man trykker den bare helt i bund. Så er den god til at køre. Det er en politimand. Shit. Det var politiet. Så skal den bare væk. Ja. Her har jeg ikke været før. Det er fedt. Hvis I synes, jeg er dårlig til at køre bil i GTA, så er det også fordi, det ikke er et spil, jeg plejer at spille. Næste gang kan det måske være med Assassin's Creed eller sådan noget. Det er mere vant til at spille. Det der med bilspil, man skal lige vende sig til det. Så kør så ordentligt, menneske. Nej, han bare er uden at blinke. Han var dum. Hvis der er nogen her, der godt kan finde ud af at køre. Dum op, jeg tror lige, man kan køre. Hvad er det her for en sted? Jeg har ikke været her. Vi har ikke været. Den eksploderer. Hold da kæft. Det sagde boom. Men vi kan ikke komme forbi. Politiet de syge i hovedet. Nej, løb. Skål mig. Det var ikke min skyld. Jeg kørte ordentligt. Jeg kan ikke køre for, at I har sat en afspærring op. Mere politi. Nej, okay bare. Han vil være ramme. Så er man syg i hovedet. Sikke noget lort. Så er politiet altså syge i hovedet, hvis de gør sådan noget. Sådan gør de i USA i GTA. Så kommer man ud fra hospitalet, så skal vi lige have noget sjov med dem, ikke? Så. Ja, jeg er meget syg i hovedet. Kom an.
Okay. Totalt med en kæssel her. Jo. Åh, jeg er dårlig. Ja. Nå. Nu har vi haft lidt sjov her. Vi skal heller ikke blive alt for kommende. Hun skal ikke klare hende der. Efter en laver man lige parkour. Parkour. Så var der ambulance. Efter ham. De kan ikke, så det kan man ikke. Altså, når man får en anden historie. Der. Det var han. Kom nu op. Nå. Ved I hvad? Jeg tror, ja, vi kan godt lige tage lidt skab mere. Så kører vi lige over broen her. Og der regner grønt, så vi ikke kan ned. En masse mennesker. Nu kommer jackpot. Dusch. Jaha. This is my dream. Jeg skulle lige have noget betinget. Bare kør ned. Oh my god. Kører på de gamle gaver. Så vil bare lave skills. Nå, det kunne jeg så ikke. Parkour. Så man lige mig lave parkour der. Total Assassins. Efter den by. Så napper vi den. Get out of here. Ups. Nu er der slåskamp. Det kan jeg da godt love dig. Bedste. Nu er der slåskamp. Dum. Kapum. Dusch. Hvor meget kan du egentlig tåle? Og hvor meget kan du lide solbrænder ind i højse, mand? Der er okay. Det er min bil. Og vi ses. Jeg har desværre ikke mere. Videoen skal heller ikke blive for lang. Husk at subscribe og like videoen, hvis du kunne lide den. Ses.